I virkeligheden, når vi laver co-creation, så handler det om at tage de ting, vi er rigtig gode til blandt vores frivillige, det der skaber engagement blandt 32.000 frivillige, og flytte det ud til, hen til, sammen med vores publikum eller vores deltagere. I virkeligheden se publikummerne som deltagere frem for kunder. Og så handler det om at fokusere ikke på dem, som i forvejen vil lave fede ting. De skal nok komme, de er vigtige at bruge, men i virkeligheden at skabe mulighed for, at dem, der ikke har nemt ved at være med, dem som har lidt afstand, skal øve sig lidt, det man kunne kalde en low threshold, at der er et lavt rækværk for at komme ind. Der bruger vi de tre S'er, synligt, simpelt og sjovt. Hvis vi laver nogle aktiviteter, der kan opfylde de tre ting, så er det faktisk rigtig nemt at være med. Og det udfordrer vi hele tiden. Jeg skulle sige, det er rigtig svært faktisk. Meget tit, så får man ikke opfyldt dem alle tre, og så er der noget, der falder fra. Har du dem i hånden der med en god aktivitet, hvor de er med, om det er på hjemmesiden, det er live ude på festivalen, anmelde en koncert for eksempel, eller hvad det er, fortæl din mening om det. Der har man så fat i dem, og så kan man begynde at kommunikere alt efter, hvad vi gerne vil sammen med vores deltagere. Så har vi next step. Og hvordan så, mange af dem, der sidder og følger med her, er jo iværksættere. Hvordan kan man bruge den her tankegang som iværksætter? Som iværksætter tror jeg, at et af de vigtigste pointer er, at man skal ikke se sine kunder som kunder. Man skal turde sige, at de er en del af min virksomhed. Jeg vil noget med de her mennesker. Hvad vil jeg med dem? Involvere dem, som var det en god ven. Noget, som jeg gerne vil i dialog med. Så man udfordrer sig selv på det, så bliver det mindste problem at sælge sin vare. Så har man allerede ambassadørtankegang, samarbejde, alt sådan noget. Så er markedsføring ikke et issue, hvis man kan det, hvis man har mulighed for det. Så ture, tag kundebegrebet og vende det på hovedet og sige, det er nogle mennesker, jeg rigtig gerne vil tæt på at arbejde med. Ud af den boldgade, så er der rigtig mange ting, der kommer flyvende til en.